Bertolt Brecht. Bertolt Brecht blev født den 10.2.1898. Han opvoksede i et borgerligt hjem i Augsburg i Bayern i Tyskland. Som 16-årig udgav han sin første digtsamling. I 1917 begyndte han at studere medicin, men måtte afbryde studiet, fordi han blev indkaldt til hæren. Han droppede ud af studierne til fordel for hans kunstneriske interesse. Han håbede på at redefinere teatret ind i en ny socialistisk kontekst i forlængelse af sin marxistiske forståelse af verden. Fra 1924 arbejdede han som dramaturg ved Max Reinhardts Deutsches Theater i Berlin, datidens førende teater, og han knyttede tætte bånd til Tysklands venstreorienterede elite. Han døde 58 år gammel den 14.8.1956. Berømmelse. Brechts første teater, Baal, var fra 1918. Sit store gennembrud opnåede han i 1928 med Dreieck Rosenoper, der med Kurt Weils musik hurtigt fik status som borgerskabets yndlingsstykke. Nu stod Berlins teater åbne for hans mere eksperimentelle dramatiske forsøg, lærestykker. Eksiltiden. Da Adolf Hitler overtog magten i Tyskland, betød det, at Bertolt Brecht måtte flygte ud af landet. Han fik hjælp af den danske forfatter Karin Michaëlis og flyttede til Svendborg, hvor han boede fra 1933 til 1939. Da nazismen kom til Skandinavien, flygtede han til Sverige, dernæst Finland, og så via Moskva til Californien, og senere flyttede han tilbage til Tyskland og boede i Østberlin.